Jeg hedder Michael Hansen. Jeg arbejder for Connect Denmark. Connect Denmark er en netværksorganisation i Danmark, non-profit, af ca. 1000 erhvervsfolk, og jeg er så en af de medarbejdere, som skal sikre, at de her erhvervsfolk har nogle spændende cases at mødes om, fordi de alle sammen gerne vil mødes om strategisk forretningsudvikling. Så vores rolle i den her 24-timers konkurrence, det er, at da vi i forvejen modtager mere end 200 virksomheder, der pitcher hvert år, altså præsenterer deres forretning og deres forretningsidé, så er det nærliggende, at vi også samarbejder med SDU, altså Syddansk Universitet, om at vi selvfølgelig stiller nogle af vores medlemmer til rådighed for den her konkurrence. Den udfordring, som de studerende har fået stillet til den her konkurrence, det er med udgangspunkt i de massive problemer, der er i Kina med ren drikkevand, og også med at få afledt spildevand, at der har de studerende skulle tage dansk teknologi og gøre det produktmoden, gøre det klar til at ramme det kinesiske marked, men hvor de simpelthen skal ind og tænke, det er ikke nok at finde en sjov, innovativ idé, men man skal også ud og finde det sted i Kina, hvor man gerne vil sælge til. Det vil sige, jeg er 1,4 milliarder, hvis bare 1% køber mit produkt, så er jeg rig. Det er ikke sådan, det fungerer. Man skal ind og finde det konkrete marked i Kina og finde de strategiske samarbejdspartnere for at få sit produkt solgt. Så det er også en del af øvelsen for de studerende. Det er, at det ikke kun teori. Nu er de ude og afprøve teori i praksis. Selve forløbet for de 24 timer, det var, at de i går torsdag kl. 10, der blev konkurrencen sparket i gang, hvor der derfor inden var et par timer, hvor de fik introduceret reglerne og det arbejdslokale, at de skulle bo i. De har alle sammen taget en luftmadras med, hvor de kunne sove på i løbet af natten, hvis de synes, de har tid til det. Vel, så havde de 24 timer til at få strikket en forretningsplan sammen. De havde de første 8 timer konkurrencen til at besøge alle udstillerne, indtil udstillingen lukkede. Og så her i løbet af natten skulle forretningsplanen og modellen laves færdig, og deres præsentation skulle ligeledes laves færdig. Så her kl. 7 i morges kommer der så en fra Venture Corp af, som giver dem the basics i pitching. Og så i dag kl. 10 er der deadline for konkurrencen, og umiddelbart derefter gik selve pitch-konkurrencen i gang. Og det er så her, hvor jeg og Connect så er inde og faciliterer den konkurrence, hvor at de 4 dommere kommer fra vidt forskellige steder. Der er en investeringschef, der er en innovationsmanager fra Grundfos, der er en teknologiudvikler fra Syddansk Universitet, og så er der også en coach med, fordi hvis alle skal kunne sælge sit produkt, skal man også være i stand til at sælge sig selv og virke troværdig. Så vores rolle har været fra kl. 10 til 14 at træne de studerende i at blive bedre til at pitche, altså blive bedre til at præsentere og sælge deres nye forretningsidé. Her, hvor det hele det kulminerer, det er så i dag kl. 14, hvor de 6 hold så vil pitche fra kl. 14 af. De får 5 minutter hver. Det er sådan, det er. Man har 5 minutter til at sælge. Selve præmien bliver simpelthen overrakt med det samme efter de 6 pitches, når dommerne lige har voteret i 5 minutter. Og så er det et hold på enten 4 eller 6 studerende, som så skal en uge til Kina, hvor blandt andet Grundfos er inde og give en dag dernede for at give dem noget mere hands-on oplysning om Kina, om hvordan det fungerer i Kina, hvordan ser et produktionsapparat ud i Kina. Så det vindende hold får enormt meget viden med, forhåbentlig også en masse netværk til deres videre studieliv eller deres videre arbejdsliv.